God aften. Jeg kan ikke nå, man kan ikke nå at blive færdig, fordi der er så meget, man skal sidde og klikke. Og jeg skal også, den her playlist her, den er 1000 videoer lang. Det tager altså nærmest 2 minutter eller sådan. Mit ekkoer går også stå. Nogle gange skulle den stå, og glemmer at ringe her. Den har ikke ringet. Den er også 5 minutter over halv. Så hvis jeg skulle sidde og bruge 3-4-5 minutter mere der, jamen så er min flæsk blevet helt sort. Jeg har så skruet ned på 6. Men lad os bare spise nu. Skruet ned, jeg kan ikke finde ud af at lave det der flæsk. Så jeg køber den ikke mere. Sådan en er rå, og den anden er stegt og sådan noget. Du kan se, den ene er overhovedet ikke stegt, den anden er helt sort garanteret. Så må lad os bare spise det. Det er i hvert fald ikke godt. Jeg lavede en lille smule for mange ris igen. Det er jo ris nærmest 2 mennesker. Det er lidt spild af ris. Så lad os putte noget sand på. Og peber. Så ketchup. Iskold ketchup. Og så det der flæsk. Så jeg har også puttet en lille smule. Det der til mig, men det passer altså ikke til flæsk. Lad os godt lide det, så lad os bare putte en lille smule på. Passer dog ikke sammen med det her. Så lad os få det her flæsk på. Så det er i hvert fald ikke godt. Så jeg køber det ikke mere, hvis det ikke lige koster 5 kroner eller 10 kroner eller sådan. Så jeg tog lige ind med den her. Så put salt på. Lige her. Mit rengøring består af det her. Mit køkkenrengøring står, og jeg gør det her lige, når jeg laver mad, lige tørt over. Mens det var tørt og vådt. Det er nok til at holde. Så den her morgen. Så, og den spise.
Godt. Lad os spise. Så der er altså meget ris, det var nærmest til derovre to, så var det to mennesker. Hvis man delte halvdelen af risen op, så har der været to skimmer flæsk. Og så må det ikke der være nok sådan til to. Der er jo nærmest to personer på en måde. Kan jeg godt se. Så spiser bare det hele fedtkant. Jeg skal man skære halvdelen af det her. Det er jo kun en stor fedtkant det her. Så vi spiser bare det hele der. Det kan nok bedre at lave paneret flæsk. Jeg tror man putter dem i æggeblomme. Og de vender med sådan noget æggeblomme. Og så er rasp på. Rasp, hvor der er salt og peber i. Hvis det er lavet sådan noget stikflæsk med kartofler en god tyk persillesauce smager godt jo. Jeg ved ikke hvordan man laver persillesauce. Noget stik flæsk. Jeg skal heller ikke have for meget varme, fordi så bliver de sådan helt tørre og stive.